Så vil jeg vise jer, hvordan man binder en bussemandsknude. Jeg har min tråd, som jeg har målt ud. Den er her. Jeg lægger tråden sådan, så den når cirka ned til det første led af min pegefinger. Jeg kan se, det første led, det er faktisk der, hvor den ligesom bøjer og laver den der fold. Så lægger jeg trådenden ned til der og holder lige lidt på den med min tommelfinger. Sådan her. Så vikler jeg den løst, snoren 2 gange rundt om min pegefinger, sådan så den lige krydser ind over enden. Sådan her. Så giver jeg slip på spidsen på denne her, vipper den op over og triller den rundt. Jeg kan godt bruge den anden finger også lige, sådan så jeg nærmest har sådan en glorie eller en krans. Og så holder jeg her løst på snoren og trækker. Så har jeg en ordentlig god bussemandsknude nede i enden, som er god til, når jeg skal sy håndsyning. Jeg klipper den lige af, fordi så kan jeg vise jer igen, hvordan det var, jeg gjorde. Jeg tager enden af min tråd, lægger den på min pegefinger, tager den cirka ned til det første led, holder med min tommelfinger, snurrer tråden 2 gange løst rundt om min finger, løfter tommelfingeren, så skubber jeg lige den her op. Det er ikke nødvendigt, men det kommer næsten helt af sig selv, og det bliver lidt nemmere. Så triller jeg den, sådan så den bliver snoet rundt og rundt her om sig selv. Så holder jeg løst i snoren og trækker i snoren, sådan så knuden den kommer her ude for enden. Det er sådan, man binder en bussemandsknude. Klipper jeg den lige af her igen. Nej, det er jo dumt, hvis jeg skal bruge den til at sy, men hvis jeg skal binde flere, gør det lige igen. En gang til. Sidste gang. Lægger den løst rundt om. Sådan der. Nuller, skubber lige enden op. Nuller. Sådan her. Trækker. Og der har jeg igen min bussemandsknude. God fornøjelse.